Jamen, jeg skynder mig lidt, og den her tid kan jeg jo gøre rigtig kort, fordi jeg vil selvfølgelig sige tusind tak for invitationen, så det bliver meget kort. Tusind tak for invitationen til Edmund og jer andre. Tusind tak for det. Jeg har kaldt den med individuelle kompetencer, opnår vi store resultater sammen. Foran jer har jeg lagt en lille artikel, som jeg netop har haft i bladet Drift og Arkitektur. I må rigtig gerne kontakte mig. Jeg står der. Jeg har både en konto på Twitter, jeg har en på LinkedIn. Jeg har ikke en på alle de andre platforme, så TikTok og sådan noget, så skal I ikke lede efter mig der. Hvad hedder det? Jeg arbejder for en virksomhed, som hedder Metclair. Metclair er en svensk virksomhed, som udvikler klimavenlige teknologier. Vi arbejder med nedbrydning af klimaaftrykket fra lattergas. De første teknologier så jeg for 12 år siden. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har arbejdet for et gasselskab før i 13 år. Og for det firma rejste jeg rundt i Norden, var rigtig mange gange i Sverige og så, at svenskerne nedbrød lattergas fra deres fødestuer. Så det her er ikke en ny teknologi. Og når jeg snakker om bæredygtighed, altså noget, og det kan jeg forstå, at mange af jer også gør, så vil I jo møde teknologier hen ad vejen. Jeg har selv lige købt en hybridbil, hvor vi snakker om bæredygtighed på de her batterier. Det er jo ikke sikkert, at vi rent faktisk snakker bæredygtighed på de biler i den totale produktion. Det gør vi med det her. Det er 12 år gammelt, og svenskerne har undersøgt alt. Så alle komponenter er undersøgt på deres CO2-regnskab. Så svenskerne er i fuld gang med det her. Metclair er en meget lille virksomhed, så vi samarbejder med distributører lokalt i de forskellige lande. Når vi snakker om lattergas, så snakker vi jo om to ting, der er helt sindssygt vigtige. Ikke? Vi snakker om, at det selvfølgelig ikke kan eksponeres til personalet. Når Jannik her snakker med sine jordmødre over på fødeafdelingen, så vil de sige til ham, ved du hvad, Jannik, vi opsamler lattergas fra udånden, og vi leder det over til et eller andet, for vi skal selvfølgelig ikke påvirkes af det. Det er klart. Vi snakker også om, at lattergas er en drivhusgas. Og jeg bare rent faktisk at spørge, når jeg sådan er i de her forum og siger, prøv at høre, er der, hvor mange af jer har nogensinde sniffet lattergas? Og så kan jeg sådan, så vil der være nogen, der lige, ja, jeg tror måske, jeg har taget lidt. Og, altså noget. Hvis jeg holder de her forestillinger sammen med kvinder, vil der være rigtig mange kvinder, der rækker hånden op og siger, at vi har sniffet masser til en fødsel. I har jo alle sammen sniffet lattergas. Jeg vil nødt til at sige, at det har I jo, fordi det er jo selvfølgelig i atmosfæren. Problemet bliver jo, når der kommer for meget af det. Og det er jo derfor, man begynder nu at kigge på lattergas generelt hen over hele industrierne, også hospitalerne. Og når vi snakker bæredygtighed på hospitalerne, så synes jeg selvfølgelig, at man skal, og det er allerede i gang, i store lande som England bliver der trykket massivt på nu, fordi hospitalerne kommer med 4-8% af den totale CO2-udledning. Så alle jer, der sådan leverer rundt på hospitalerne og sådan noget, altså det her tryk, det kommer fra de her bæredygtighedskoordinatorer, der sidder bag udbuddene nu og siger, prøv at høre her, hvordan er det lige, vi laver udbud? Vi skal have bæredygtighed beskrevet med i det. Jeg har lavet den her artikel, der ligger foran jer. Jeg har provokeret lidt, og så har jeg sagt, at hvis man nedbryder lattergas på vores hospitaler, så fjerner vi 4.219 bilers kørsel fra vores veje hvert år i sin sammenligneligt CO2-aftryk. Det fortæller lidt om, hvor hårdt er det egentlig for vores klima, at de her jordmødre herinde anvender lattergas i dagligdagen. Hvad er det egentlig, det vi har med at gøre? Så 1 kilo lattergas, og jeg tror, at Janne gruer meget, 1 kilo lattergas modsvarer 298 kilo CO2. Det er en drivhusgas. Og når man så bruger den inden til en fødsel, og den bliver smidt ud i atmosfæren, så er den 114 år om at blive nedbrudt. Så man kan sige, at den lattergas, den kvinde får, vil altså også være ude i naturen, efter den baby er blevet voksen, gammel, plejehjem og død. Den er der stadigvæk. Jeg har også provokeret lidt ved at sige, at omkostningen her for at lave det her, hvad er det egentlig svenskerne snakker om? Hvad er omkostningen, hvis vi nu tager hen over 21 fødeafdelinger i hele Danmark, og vi nedbryder lattergassen kun isoleret for de fødeafdelinger? Hvad er det? Ja, det er små 50 millioner kroner. Så har vi nedbrudt lattergassen for samtlige fødeafdelinger. Vi har sat sådan en destructor op, og vi har smidt alt det uåndede lattergas ind i den, og vi har nedbrudt det. Hvis vi bruger en lattergas derinde, og det er 4 timers fødsel, så har vi samme CO2-aftryk, som at køre 1.500 km i bil. Hvis man sætter sig ind i sin bil, og man bare begynder at køre, og det er jo en lille smule længere, end at man rammer Paris. Man er nødt til at fortsætte lidt, ikke? Så det er CO2-aftrykket. Jeg har lagt artiklen i jer, det er velkommen til at læse om det. Man vil også sige, kan vi så udskifte det? Kan vi fjerne det der lattergas?
Og der siger man jo nok måske noget rigtigt. Jeg har selv været med i de her arbejdsgrupper. Vi kan ikke fjerne lattergas fra de her steder, fordi der er lavet nationale retningslinjer, både for de fødende. Skal have lattergas, det er derfor, Jannik har fået det tilbage. Det ligger også ude i alle jeres børneafdelinger på hospitalerne. De har også en retningslinje, der siger, at de skal anvende lattergas. Det skal være tilbud til børnene. Så de to steder skal det være inde. Jeg har sindssygt travlt. Og jeg har sindssygt travlt i det engelske marked, fordi de arbejder efter den her. De har lavet en rapport nu, hvor de går ind og siger, hvordan er det, vores sundhedssystem skal være klimavenligt. Og den arbejder de benhårdt ud fra. Alle skubber samme vej. Vi er lidt bagefter i Danmark, men det kommer jo ikke. Det her er vores læger. De har været ude og sagt, vi bliver simpelthen nødt til at gøre noget ved det. Klimapolitik er også sundhedspolitik. Så nu skubber sundhedsgruppen altså også alle sammen i samme retning. Hvad kigger man på først? Lægerne har kopieret alt ud fra det engelske sundhedssystem. Så vi er altså herovre i scope 1 med vores hospitaler. Og der står jo blandt andet anestesigasser. Og lattergas er en anestesigas. Så det her, det kommer selvfølgelig også ind til de danske sygehus. Vi bliver nødt til at kigge på det og sige, at de her lattergasser, som vi alle sammen bruger inden for vores sødeafdelinger, de skal behandles rigtigt. De skal ud i et AGS-anlæg, og jeg er helt med på, hvad Sune siger. Selvfølgelig kan det anlæg blive disponeret for 100% oxygen. Det kunne man da sagtens forestille sig, at en jordmor potentielt vil titrere over i, altså dreje hendes mixer over i 100% lattergas, eller 100% oxygen, og så er det det, der ryger ned foran AGS-pumpen. Det kunne man sagtens forestille sig. Men det her, det er der, hvor vi er. Vi er i scope 1. Anestesigasserne er beskrevet. Inde i den her rapport er jo også beskrevet, hvad de ønsker at gøre. Det er derfor, jeg har travlt, at de ved udmærket godt, at teknologien er til stede. Den er til stede i Sverige. De vil have den implementeret på 132 hospitaler. Det er lidt større end i Danmark. Så vi har travlt. Hvad de også siger herinde, og det er jo selvfølgelig problematikken en lille smule her i Danmark, men ikke kun i Danmark. Den skotske regering har lige selv slået ned på det. Det er det her med, at hvad sker der med lattergas, når det bliver returneret til gasselskaberne? 30% er jo nok, hvad man returnerer. Det skal selvfølgelig også udlægges. Det skal ikke åbnes og ventileres og brages ud i atmosfæren. Det er ret meget lattergas, man står og brager ud i atmosfæren. Cirka 30% anslår de i England, og derfor har de gået hårdt ind nu og sagt, det gør vi heller ikke. I Sverige bliver det lidt over, også i samme teknologi, det bliver nedbrudt, inden man smider det ud i atmosfæren. Jeg går hen til det her og siger, at det her er jo rent faktisk, hvor vi er med videre herude. Ikke? Altså, at Jannik her har lavet et flot skur, og han har stillet en lattergascentral. Han har lavet et sindssygt flot AGS-system ind til alle jordmøderne. Jordmøderne her i Danmark er helt sindssygt dygtige til at samle det sammen og lede det væk fra dem. Og det betyder jo så, at de samler det sammen og leder det over i et AGS-anlæg for at beskytte dem. Hvad der sker derefter, det ved de jo ikke noget om. Men hvad der så bør jo ske, er jo selvfølgelig, at alle de her AGS-udtag bliver ledet sammen ned til fuldstændig det samme sted. I den her har vi lagt det op på taget. Det er ikke meningen, den skal ligges op på taget. Den skal jo selvfølgelig stå ude i teknikrummet. Der skal stå det her skab, der brænder lattergassen af. Sådan her ser dyret ud i stort format. Sådan her ser det ud, når vi har koblet op. Det her er en anden pumpe, end den Sune har med. Men her kommer selvfølgelig lattergassen blandet med O2. Og det kunne lige så godt være i forskellige blandinger. Det behøver ikke at være i 50-50. Det kunne godt hedde noget andet. Det kunne godt hedde 100, hvis jordmoren nu har drejet den over til 100. Det kunne det jo godt hedde. Det kommer ned forbi et AGS-anlæg, og så ryger det over i vores brænder. Det er en brænder. Det er en brændeproces, så vi varmer lattergassen op til de 400 grader. Og ved 400 grader kan man splitte lattergas til nitrogen og oxygen. Og det er rumluft, det er, hvad vi sidder her i lokalet er indenunder. Ja, det kommer vi. Vi kommer helt sikkert over i 21. Det her er den mobile løsning. Det er den samme teknologi. Men hvor skulle man trille den hen? Ja, den triller man jo selvfølgelig ind i de afdelinger, hvor der ikke er et AGS-system. Og det er jo selvfølgelig alle de her børneafdelinger. Hvorfor skulle man have en børneafdeling, der investerer i et dyrt AGS-anlæg? Det er ikke det, vi foreslår. Vi foreslår, at man gør det, ligesom man har gjort det i Sverige. Og i Sverige har man jo så sat mobile lattergasflasker ind til en mobil destructor. Sådan ser det ud i Sverige. Det her er ret stort i England.
I England var jeg selv over for et halvt år siden og startede det første hospital ud, og de gik ud i BBC News og sagde, prøv at høre her, nu laver vi miljørigtige fødsler. Vi knuser lattergassen og bryder det ned. Det blev selvfølgelig en stor historie, der kørte på BBC. Og nu skubber alle hospitalerne i samme retning. Det vil jeg ikke snakke om. Jeg vil sige, at når jeg lagde ud med det der med de individuelle kompetencer, så opnår vi store resultater sammen. Hvis vi bare lige snakker om Hvidovre sygehus herude, hvad er det, så vi helt præcis snakker om? Hvad er det, der bliver ledt ud herovre hos Jannik, ud af den fødeafdeling der? På Hvidovre, der har vi 472 bilers kørsel årligt for vores veje. Jannik, han har ca. 7.000 fødsler per år. De er rigtig glade for, at de jordmøder. Så de giver det til 75% af alle fødende. Hvis vi tager det tal og ganger med de 1.500 kilometer, så når vi altså det her kilometerantal per år. Og det dividerer vi jo så med antallet af kilometer, vi danskere ligger på vejene. Så hvis det skab kommer ind og står her hos Jannik, så fjerner vi 492 biler. Bare på det gas, vi samler op. Jeg tror rent faktisk, at det vil være endnu større, hvis man sådan tager alt det andet. Men det er altså, hvad jordmøderne kan samle op ved at sige, prøv at høre, masken skal lige blive siddende, du skal blæse ud i masken over i en destructor. Jeg vil sige, jeg arbejder i et firma, der kan opsamle gassen, og vi kan ødelægge den, hvad jeg ikke kan lave. Og det er jo så der, hvor jeg tror, Edmund vil grine, og måske også et par af mine gamle kollegaer, at det er alt det, der foregår nede i kælderen. Jeg kan ikke lave et AGS-anlæg. Altså, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lave de her røranlæg. Jeg ved meget lidt om det. Ja. Det er dem, vi samarbejder. Jeg vil sige tusind tak for jeres interesse, og så vil jeg sige, at det her det er jo stort i andre industrier. En af de helt store industrier er jo selvfølgelig vores spildevandsproces i øjeblikket. Ikke? Spildevand, rensning af spildevand, det leder sindssygt meget lattergas. Problemet med det her er jo det samme problem, som jeg har i det engelske marked i øjeblikket. Det er jo, at de har ikke stor erfaring med at opsamle lattergas. Hvordan skal man opsamle lattergas herovre for den fødende kvinde? Hun puster al gassen tilbage her, og så ryger det den vej ud. Det er sindssygt svært for mig at komme ind i det engelske marked, uden jeg også skal regulere den del af det. Her på Hvidovre er det reguleret, at jordmøderne evakuerer lattergas over til DGS for at beskytte dem selv. Så vi har altså en færdig pakke klar her i Danmark. Derover. Vi er foran i Danmark. Herover skal jeg over og regulere i det. Men det her er jo selvfølgelig det næste, ikke? Spildevand. Sune. Vores udfordring er selvfølgelig, at det ikke er overdækket. Ikke? Altså et spildevandsanlæg, der ikke er overdækket. Jeg møder de samme udfordringer i det engelske system, hvor de bare smider det bagud, og de samler det ikke op. Her bliver det jo ikke samlet op, det fisser jo bare direkte op, så det skal jo selvfølgelig være overdækket, for at vi kan komme ind og arbejde med det. Men med det her det kommer også. Tusind tak for interessen.